Hej og velkommen ind på Weekend Mantis. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Weekend Mantis Crew. Ja, det er faktisk dagen efter, da vi var til Vorpassermarked i går. Og der skal vi i Fredericia, og vi skal til stranden. I den gode strand, vi har dernede. Og der skal jeg have sodavand med. Og ja, og så skal vi bade og hygge os og gør alle de der ting. Så det bliver dejligt, dejligt, dejligt. Og jeg tager solvand med. Det kan godt være, at jeg har også lidt ekstra solvand med, men jeg har taget lidt med. Så det bliver nice. Så vi er på vej til Øster Strand i Fredericia, og vi får lige en Carlsberg Sport, og vi skal være sammen med de skønne. Nemt tag. Det bliver hyggeligt. Så det glæder vi os til. Ja. Det gør jo, hvad? Jo. Er I gør, Mathieu? Er I gør, MC? Ja. Yeah. Yeah. Til Øster Strand, og der var i hvert fald booket hele den her parkeringsplads, men vi fik lige en. En, der lige smuttede, og så tog vi den. Og ja, se det. Der er mange mennesker dernede. Så lige zoomer lidt her, hvis I kan det, det kan. Rigtig mange mennesker her. Og med min nye telefon, så rigtig god kvalitet. Så det bliver hyggeligt. Det er bare for de andre. Hvem er indsat på den her? Ah, fuck, det er lidt utydeligt, den lige så lidt. Salering. Så. Vi er på Øster Strand, og der er rigtig mange mennesker herude og passe rundt og hygge sig og lidt forskellige. Og Emma, hun er klar. Hun er klar allerede på os andre. Så det bliver hyggeligt. Så det glæder mig til at hoppe i vandet og nyde det dejlige, kolde sommer her. Eller varme sommer her med det kolde, dejlige vand. Så bliver rigtig fedt. Nu har jeg også været i vandet og nyder det gode solskin. Og vandet, det var ret koldt, men når man har været dernede længe, så er det rigtig, rigtig dejligt. Og så nyder man også sin sodavand og selskabet. Og ja, jeg skal i hvert fald ned i vandet igen på et tidspunkt. Nu er jeg lige oppe og få solstrålerne på mig og bare slappe af. Så rigtig, rigtig nice. Ja, ja. Hello. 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 H
Paparazzi. Det er mit nye navn. Hvad har du taget med, Juppe? Åh nej. Det er ikke så godt. Så. Det er små stykker. Er det kedeligt? Jamen det var da godt, så må vi hellere få skabt os en rigtig dårlig brugt, hvis det er. Kan du lide dem der? Hvad var det der? Dem minder mig om det, dem der er søde i. Så har vi været på Øster Strand, og nu går vi på Sunset Boulevard og spiser lidt aftensmad. Og så er det nok hjemturen, så jeg kan nå at lave noget redigering video med Vorbasmarked. Og så hvis jeg når at blive færdig lidt der, så kan jeg også lave den her video færdig, jeg er i gang med nu. Og så er det nok det. Så tænker jeg, at vi slapper af med at spille lidt PlayStation og hygge mig. Og ja. Så. Nu er vi her ved Sunset, så det bliver lækkert. Nå, nu er vi i Sunset Boulevard, og jeg får en mayonnaise. Herford Banage, og så med pomfritter, og cajun, tror jeg er. Dressing og mayonnaise dressing og en Pepsi. Skål. Skål. Sunset, og nu sidder vi her og venter på stien, der er vasket. Det her. Så. Jeg larmer lidt med de der børster der. Den rammer ind i roden. Så det er rigtig hyggeligt det her også. Så. Ja. Det har været en god dag. Stranden og hygge og venner og det. Så det glæder mig til næste gang, vi skal det. Med nogle gode venner og kammerater og ja. Ja, ja nu vil Jakob sige farvel. Ja. Det var hyggeligt, ikke? Jo. Det vi ses, ikke? Til næste gang. Ja. Det bliver hyggeligt. Ja. Nu hygge dig, ikke? Ja. Ja.
Ja, så er vi på vej hjem til mig, og vi skal afslutte den her video, og det har været en rigtig hyggelig dag. Ikke og Juba? Jo, det har været rigtig fantastisk. Ikke og Emma? Ja, det var godt. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Husk at like og følge mig. Jeg fik mig. Rigtig filmet til hans YouTube. Ja, det har du, Emma. Nu er han ude at bade. Ja. Så I kan følge mig, så I kan blive del af Working Man's Crew. Til vi ses igen. Hej hej.